Vi starter. Starter jeg? Det skal du. Så vil jeg gerne lige sige til alle sammen. I skal lige slå op på side 176. I jeres kompendium. Okay. Jamen altså, så er der simpelthen sådan en kolonne, der sådan viser nogle udviklingstal for Kenya sammenlignet med Danmark. Og alle EU-lande, nej ikke EU, U-lande for helvede. Og det er så sådan en gennemsnit, tror jeg nok. Senskab. Og altså, der er nogle af de store forskelle, det er blandt andet befolkningen. Og der kan man se, at vi er meget færre i Danmark, end vi er i Kenya. Men der, måske vi egentlig skulle have taget den her bagefter, sådan noget underbygget, sådan lidt. Det snakker vi om bagefter. Det snakker vi om bagefter, så. Men af de her tal, så kan vi også se, at Kenya er meget større end Danmark. Og noget, der så hænger meget godt sammen med de tal her, hvor man godt kan se, at Kenya faktisk er lidt underudviklet i forhold til Danmark. Det er faktisk dyrket areal i procent af samlet antal areal. Og der er de dyrket 8%, og vi dyrker 54%. Så vi er bedre til at udvinde vores knappe ressourcer. Og også BNP'et, det er meget lavere end i Danmark. Deres det er på 14 milliarder US dollar, og vores det er på 212. Og det bevirker så også, at deres BNP per indbygger bliver meget lavere end vores. Er det du må sige? Hvor? Omkring internet. Så kan vi også sige noget om internettet. At per 1000 indbyggere i Kenya, der er faktisk kun 13, at der bruger internet, og det viser jo så faktisk, at vi er lidt et underudviklet land. Hvor vi i Danmark, der er der næsten i hvert fald 50% af indbyggerne bruger internet. Det tal er så nok højst sandsynligt meget højere i dag, fordi den her den er fra 2003. Det er nok meget rigtigt. Skal jeg fortsætte? Ja, gør det. Jamen, den tekst, som Chicago fremlægger, det er et uddrag fra bogen Kenya, selvstyre uden frihed fra 1989, og den er skrevet af Koigi Bamwera, hvad han hedder, som er en kenyansk politiker og parlamentsmedlem. Han er i hvert fald kritiker af den måde Kenya har grebet det hele an, og fordi siden de fik deres selvstyre, så er Kenya og mange af de andre afrikanske lande, de er blevet mere og mere fattige og er underudviklet. Og det skyldes mange forskellige ting. Blandt andet så har de aldrig, da de kæmpet for friheden og frigørelsen, selvstyret, så har de kun arbejdet for et sort selvstyre, men de har aldrig haft en plan for, hvordan de så skulle arbejde videre derfra. Og efter det har de så haft endnu mere brug for hjælp, end de havde dengang. Han mener, at de aldrig ville have været opstået, hvis de i hvert fald havde været bedre til at beskytte de nationale ressourcer og udbygning af teknisk viden, og været bedre til selvhjælp. Vil du fortsætte? Det kan godt. Mange af de øvrige afrikanske lande, de har så prøvet at tage få hjælp fra de europæiske lande med teknologi og finansiering og så videre af det, hvor han så mener, at Eritrea er et bedre eksempel på, hvordan et afrikansk land det burde føre deres udvikling, hvor de i stedet for at bruge mange ressourcer og penge på at få asfalteret veje og så videre, så få bygget det sådan i deres tempo, så de også selv kan følge med og vedligeholde det, i stedet for at de skal have hjælp fra de europæiske lande til at finansiere den teknologi, som de vil anvende i de lande, som de slet ikke har råd til.
Og det er egentlig det, han i grove træk bliver ved med at mene, at mange af de afrikanske lande, de slet ikke er skabt til at kunne følge med på til den europæiske udvikling. Og så snakker de om, at Afrika det skulle være et nyt Europa på den måde, som de gerne vil udvikle sig, men at i stedet for, at de skulle prøve at anvende teknologi og udvikling, så de selv kan følge med, og så de selv kan være med til at finansiere det og vedligeholde det. Du fortsætter, Kenneth? Det er nødt til. Ja, det kan jeg godt sige. Jeg kan ikke se, hvad der skal sige her. Jamen eksempler de har på det er blandt andet at hvis ikke landene de kan få den hjælp fra Europa som de vil, jamen så dropper de bare projektet. For eksempel når de tænker på at de vil have et sygehus, så skal det være et europæisk sygehus med det mest moderne. Og hvis ikke de kan få det, jamen, så bliver der bare ikke noget sygehus. Og for eksempel vejene, det skal være asfalteret, men selv den mindste vej, så bliver de nødt til at have europæiske ingeniører til at bygge, fordi de ikke selv er i stand til at lave asfalteret veje. Der er for eksempel Eritrea, eller Eritrea, som det hedder. De har lavet helt almindelige veje, der ikke er asfalteret, men de fungerer, og de vedligeholder det og kan holde til alt slags værk. Og de behøver ikke hjælp udefra. De har været gode sælgere. Det er det, vi vil sige om byggenheder. Tillykke. Ja. Tak, ja. Og I kan finde vores fremlægger på DR.dk. Ja. Og så bare kender der masser, så mail og mig. Ja, okay, det er godt. Så skal de klappe. Nå. Hey!